søndag er det 10 år siden, at to fly blev fløjet ind i World Trade Center. Et tredje fly blev fløjet ind i det amerikanske forsvarsministerium Pentagon, og et fjerde fly styrtede ned på en mark i Pennsylvania. Det er i hvert fald den officielle forklaring. Men siden dengang så er der altså også opstået en masse alternative forklaringer på, hvad der er sket, eller måske snarere, hvad der ikke er sket. Godmorgen og velkommen til jer to. Tommy Hansen, du er journalist og forfatter til bogen her, der hedder Stadig ingen svar, hvor du stiller dig stærkt kritisk over for, hvad skal vi sige, den officielle forklaring på terrorangrebene. Også godmorgen og velkommen til dig, Ole Retsbo. Du er historiker, du er også journalist, og så er du altså forfatter til den her bog, der hedder Konspiration, spørgsmålstegn, hvor du forsøger at mane en række konspirationsteorier i jorden. Vi skal kigge på tre af de mest sejlivede af slagsen, og lad os bare hoppe direkte ud i det. Den første konspirationsteori, den lyder sådan her. Det var et missil, der lavede indgangshullet i Pentagon, og ikke et fly. Tommy, hvad får dig til at tro på det? Jamen, indgangshullet i Pentagon, det er vel 4, 5, 6 meter bredt. Og det kan en Boeing 757 af aluminium altså ikke gennemtrænge. Væggen, den er lavet af beton og 60 cm tyk, og det er armeret beton. Og som jeg forstår den officielle forklaring, så kan den godt gennemtrænge, fordi den flyver hurtigere, til trods for, at materialet er blødere. Så jeg kan godt lide at vide, hvor mange citronformasser skal der måtte til for at gennemtrænge sådan en betonvæg. Det skal måske lige siges, at det billede, vi ser nu, det er altså en fotomontage lavet af konspirationsteoretikere. Ja. Ole, du er ikke helt enig med Tommy i det her udsagn. Nej, nu vil jeg lige sige, at man behøver faktisk ikke nogen billeder for at vide, at fly fløj ind i Pentagon, fordi der er over 100 øjenvidner, der så flyet. Vi har radaroptagelser, der viser, at flyets rute fra det tog afsted fra Dulles Airport og til det crashed ind i Pentagon. Der er ingen øjenvidner, der siger, at de så et missil, og ligene af besætning og passagerer blev fundet i Pentagon, efter at flyet var fløjet ind. Hvordan kan du så overhovedet stille dig tvivlen over for det faktisk? Jamen, det er jo heller ikke rigtigt. Der er også øjenvidner, der har set Hitler løbe rundt i Sydamerika, og der er øjenvidner, der har set Elvis i live. Der er masser af øjenvidner, der har set et missil. Der er masser af øjenvidner, der har set noget, de tror er en mindre flyvemaskine. Men lad det ligge, fordi det faktuelle er, uanset hvad der ramte Pentagon, så efterlod det et hul, et indgangshul, der er mindre end en Boeing 757, og lavet et udgangshul, som den umuligt ville kunne lave. Det er rigtigt nok, at hullet ikke svarer til det oprindelige flys vingefang, som er på 40 meter. Men altså, det er jo ikke ligesom en Anders Sand-film, hvor når Anders Sand han falder ned fra et fly, så er der et nøjagtigt aftryk af Anders Sand på jorden. Det, der sker, når et aluminiumsfly rammer sådan en armeret betonmur, det er, at kun skroget og den eneste del af vingerne, hvor motoren sidder, går igennem. Okay. Resten af vingerne, altså de her aluminiumsvinger, de klapper jo sammen. Man kan se mærkerne fra dem, men de går ikke igennem. Men hvor er de vinger? Hvor er de vinger? De eksploderede samtidig med flyet. Ude på restplænen, okay. Nej, fordi de faldt af. Det er så en anden ting. Det her er jo undersøgt af det amerikanske ingeniørforbund, som sendte en hær ingeniør ind og undersøgte det her umiddelbart efter 11. september. Og de konstaterede, også ved at snakke med øjenvidner, at den ene vinge ramte en nødgenerator, der stod lige uden for Pentagon. Den anden vinge, fordi flyet ligesom vippede frem og tilbage. Det var en meget utrænet pilot, der sad ved rorpinden. Den anden vinge ramte nogle rør, der stak op i jorden. Og derfor var vingefanget mindre end den oprindelige fly. Der er helt sikkert masser af diskussionsstof i det. Jeg synes, vi skal gå videre til den næste konspirationsteori, der lyder sådan her, Tommy. Det var ikke flyene, der fik tårnene til at kollapse. Det var derimod sprængstoffer placeret inde i World Trade Center. Hvad får dig til at gå med på den galej? Jamen, det gør masser af ting, men igen vil jeg godt prøve at rense alle de her løse ender ud, og så prøve at forholde mig til, at den bygning, vi ser, der kollapser der, efterfølgende, der er der 1.500 mennesker, der dør umiddelbart, og der er godt og vel 1.500 mennesker, som er savnet. Og de 1.500 mennesker er i dag fordelt på 10.000 stykker krops- og benvævsrester, som ligger i New Yorks Medical Coroner's Office. Er det mærkeligt, hvordan kan det ske uden sprængstof? Altså den her forestilling om, at 10.000 ligedele er lige eksplosion, det er så den nyeste opfindelse fra konspirationsteoretikernes værksted. Altså, men der er jo ikke fundet nogen kabler, altså der er jo ikke fundet noget sprængstofrester eller noget. Jeg vil godt lige forklare det her med ligedelene. Ja. Det er, at først bliver de her stakkels mennesker jo fanget i
flere hundrede tusind tons murbrokker. Og bagefter så brænder mange af de her lig, det lyder lidt markant, men de brænder jo op, fordi World Trade Center lå, altså ruinerne lå ulmet i flere måneder efter 11. september. Så derfor er det ikke så mærkeligt, at de her, de her mennesker ikke længere er i fuld skikkelse. Ole, du er fuldstændig lige så fast i kød, som Tommy er. Altså, I er stærkt uenige om, hvad der egentlig skete. Stiller du dig slet ikke undrende over for nogen dele i forbindelse med den her efterforskning af terrorangrebene? Altså, er der ikke noget, der alligevel trods alt får dig til at tænke, der har vi måske ikke fået hele sandheden? Jo, der er mange ting, som stadig er uklare, men konspirationsteorierne har ligesom overskygget for de væsentlige ting. Blandt andet Saudi-Arabiens rolle, altså 15 af de 19 flykapere, de var Saudi-Arabere, og der har været høring i den amerikanske kongres, som har vist, at der er stærke indicier for, at folk med forbindelse til den saudi-arabiske regering har hjulpet flykaperne. Men det er ligesom blevet fejret under gulvtæppet. Tommy, helt kort, hvad er dit ønske? Altså, hvad skal din, hvad skal vi sige, opponering, hvad skal den måne ud i? Jamen, der er jo slet ingen tvivl. Altså, nu har vi samtlige rapporter, vi har fået siden 11. september 2001, de er udgivet af den amerikanske regering, og de bekræfter den officielle forklaring. Og det eneste, vi har brug for, det er at få en uvildig undersøgelse af, hvad der egentlig skete. Det bliver ordene for nu. Det var i hvert fald interessant. Det er ikke rigtigt, det er alle rapporter fra den amerikanske regering. Den diskussion må vi tage senere. Det tager vi ud i køkkenet bagefter. Tak for jeres besøg, begge to.